pokalkamp. Og også Superliga-debut, som var et sent indhop. Her er noget at løbe på for Sigmar. Jeg synes, der er frispark begået. Indlægget ikke tæt nok på Brent McGrath. Det er helt tydeligt, det går ind til de her situationer, Sønderjyske. Der kommer han godt tilbage. Silikas går ind, udfordrer det. Et lumsk indlæg, passerer hele vejen, og 2-0 til Esbjerg. Hvem er vi? De lykkes med deres ting nu. Simikas venter på løbet, den kommer derfra. Nabil Schøter kæmper for at komme ind i feltet. Det er også smart, det der til Simikas. Oi! Et drømmemål af Esbjerg. Debutmål til Græskes. Heldigvis, og når det sker så tidligt, så kommer der enorm pres fra Viborg nu. Esbjerg går lidt, som falder en lille bitte smule. Pallesen med indlægget her. Ganske og meget omkring ham her, ikke? Jamen, han gør det fornuftigt hver eneste gang, Alexander Jakobsen. Fordeler bolden rigtig fint. Igen Christoffer Pallesen, der kommer med frem. Og så lidt i stå for ham der. Gymnastik. Spansk fodbold til januar. Så, Søder. Søder sender den der afsted op mod... Noget galt med den længere, men han er altså lige blevet kørt et smut på hospitalet for at få tjekket, at alt nu er, som det skal være. Tak for den opdatering, Sanne. Ja, han havde også store smerter, det må man sige. Uha, her er der mulighed til Esbjerg afslutning! Men igen, Lauritsen. Det er meget godt spillet. Ja, det er rigtig godt. Og igen, Lauritsen. Ja, det er en god bold, der bliver spillet ind i et. Lukas. Schwarz. Åh, på kanten af Tsimikas. Hvad gør han altså? Bringer jeg en indskiftning, fordi der... De holder fast, de får lidt op foran, når vi spiller med to angriber. Ja, afslutning. Simikas med indlægget imod Mads Wilson. Gode kombinationer herovre i Lyngbys højre side. Og Skok kommer ned. Christiansen leder også lidt mere offensivt, synes jeg, i anden halvleg. Efter en plads imellem kæderne. Ingen ind selvfølgelig. David Bøjsen med god, god indlæg ind mod Jeppe Kjær. Ja, det minder faktisk lidt om situationen med Jeppe Kjær og Patrick M. Liga. Ja, i Nordsjælland. De kommer afsted i kontrafasen her. Simikas. Sender den afsted igen. Højbjerg, der har været godt syret målet et par gange nu. Søder. Til Kusk. Han har nok fedt sig med Kvist, der mener, han bliver reddet om kul. Simikas. Søder. Udmærket spiller Esbjerg. Simikas sender den der dybt afsted til Egon Vapil. Der forsøger jeg det korte hjørne. Den siddende. Jeg synes jo, det er vigtigt, at dommeren selv får lov til at se situationen igen. Så kan han jo vurdere, om han holder fast i hans kendelse. Inde på banen, eller han har lyst til at lave den om. Da vi snakker med ham, forsøgte at lægge presset i luftduellerne. Og hvad så? Mulighed til Bjerregaard. Du måske bare trykke hårdt af først. Altså inden centralt, det er mange år siden, det var Rosens stil. Ja, det er jo ikke... Og han skal holde tempo Søder. Ja. Ja, måske ikke den helt rigtige. Vi positionerer sig rigtig godt i puljen. Esbjerg trods. Så er den der. Søder. Sanka. Kæmpe og Sané lurer om. Conor O'Brien. Det er stærkt. Han laver frispark af amerikaneren. Fint. 2. Helt klart. Også her ser også. Jimmy Carlsen har også startet godt, ikke? Kommer til indlæg her. Og det er dog en...
Jeppe Andersen lader det ligge til Mikas. Køller. Bjergård, chip. Arthur Hansson arbejder. Det gør Tsimikas også. Ja, han har gjort det fint, venstrebakken for Esbjerg. Ja, for både Randers og en af 11 spillere med kontraktophør med AC Horsens til sommer. Det giver altså manøvrerum, men samtidig også risiko for at misse nogle spil. Bobek. Tsimikas kommer op. Jeppe Andersen tager over. Jeppe Andersen. Ja, så er der faktisk en great kontramulighed. Mod 3. Fremragende lavet. Ikke nogle dybdeløb. Måske gør det lidt farligere, uden han selv scorer. Er chancen der spiller os andre. Som ind. Tiden væk FC København, og vi kan høre Ståle Solbakken er nede på sidelinjen. Han er helt over ved det røde felt. Ja. Tsimikas. Ja, de er blevet højt placeret i U19 i adskillige sæsoner, Esbjerg. De blev nummer 4-3-1 de seneste. Ej, dårlig aflevering fra Asen. Han har ellers været en af de mest pasningssolide spillere i Alka Superligaen i sæsonen. Både hvad? Da de var spillet ned de første 20 minutter, var de dygtige til at beskytte deres keeper, og nu begynder de altså at rulle angrebet frem.